nu. Så. I kender garanteret Boingo, det her. Måske kender I det. Hvis I kender det. Jeg har været syg. Mor, jeg har sagt, du skal være stille. Ja. Boingo. Den kan man ned i Rema 1000. Jeg kender garanteret også Lego. Meget kendt. Skal jeg vise, hvordan man kan bruge det? Prøv at se. Er du klar? Lego først. En masse Boingo. Prøv at se nu har jeg fyldt den her. Den her Lego klods fuldstændig op med Boingo. Se, så tager jeg lige. Og tager en anden Lego klods og sætter sammen. Og så kan jeg lige sådan her. Okay, jeg viser jer bare, hvad resultatet er, når jeg lige har gjort den lidt pænere. Sådan kan du også snart din vidner. Jeg tror, du har fundet noget nyt. Jeg ved ikke, om nogen af jer har fundet på det. Men, tada! Kan I se? Ej, for fanden. Se. Boingo Stasser her sidder inde i det her. Se. Prøv at se. Og det er det, der sørger for, at det hænger sammen. Så bygger jeg lige noget, imens jeg lige så... Tada! Jeg har ikke brugt så lang tid, måske 5 minutter på den her. Ej, ikke 5 minutter, måske 2 minutter. Nej. Men jeg har brugt Boingo på steder, som I godt nok kan se. Boingo. Prøv at se, jeg skal vise det. Ja, hvordan jeg gør. Jeg er klar til vi... Ja, tada! Så har vi også... Vi har ikke brugt Boingo andre steder, men... Se. Okay. Og det har ikke noget til larme. Min kamera holder lige godt i stykker. For jeg har bygget min kamera holder og ligger, hvis I vil se. Så er der kamera holder. Og det er så min far. Sig hej. Han har brækket sit kravben, det er ikke så godt. Fortæl det, far. Fortæl den tragiske ulykke. Ja, det var min søn, der slog mig. Nej. Skal jeg fortælle det? Det var bare, fordi han ikke kunne komme forbi en fodboldspiller. Så faldt han over sig selv. Og så brækkede han sit knogler i stedet. Skal jeg lige fortælle det igen? Jeg tror ikke, det var højt nok. Men min far, han kunne ikke komme forbi en fodboldspiller. Så faldt han over. Så faldt han, fordi han blev skulderskubbet. Og så... Og sådan brækker han sit kravben. Se, jeg har bygget Lego. Så har jeg bygget en anden ting. Og jeg skal lige reparere den. Reparere. Da. Og se, kattekløningsmaskinen. Der er ikke nogen kat her lige nu. Hvis I kan høre min søster, så er det bare, hun bruger Skype til at sidde og snakke med sine venner. Se, hvordan man bruger den. Så tager man den, sætter på sin kats hoved, og det elsker jeg. Den her video er kun bare 2 minutter. Jeg skal lige have et glas vand. Eller jeg fandt lige den her. Måske tog det 3 sekunder. Hvorfor så den lidt bort? Se, der er et hul, som de gik ud af. Så kan jeg sørge for, at de kun kan se et speciale område. Det er faktisk godt til at lave en lille kamera. Så gør kameraet mindre. Så kommer I ikke til at se mig. Men jeg skal lige have taget et glas vand. Jeg starter på en ny video. Nej, det er ikke godt. Men den har blivet uploadet nu. Synes I, det er spændende? Skriv i kommentarerne, om vi skal lave mere med Lego. Fordi jeg har mega meget. Skal jeg lige vise, forstår jeg sådan her? Den er helt fuld op med alt muligt møg. Men det var det. Se vores lækre sofa. Det er alle vores opladere. Dem kasket.
Jeg vil lave en video, hvor jeg får Mathias til at spise. Måske. Et kinderæg på et mundfuld. Sådan nogle kommer også at lave til en anden gang. Men jeg tror, vi kommer til at lave en video med mig og Mathias en dag. Skriv i kommentarerne, om jeg skal lave en video. Se. Stille. Så. Bye bye.